Ja, men så vil jeg godt sige velkommen, og jeg har taget både Bent og Inge med fra Gentoftes fotogruppe. Ældre i Gentofte er gået sammen om at bevare de mange minder. Gamle fotografier er fundet frem fra skufferne og støvet af. Kan du fortælle lidt om, hvad du har, hvordan dit billede så ud, og hvad du har fundet ud af? Ja, det så sådan her ud. Ja. Og så har jeg så fundet ud af, at det er om sommeren, og at de er på en eller anden, de er måske til en 30-års fødselsdag, et eller andet sted i en skov, eller sådan noget ved et traktørsted. Jeg tror, det er et bryllup. Det kunne man godt forestille sig. Om en sommeren, og det er sammen med manden og konen, og så er der 7 brudepiger. Ja. Alexander, hvad har du på dit billede? En motorcykel. Ja. Børnene i 5. A har fået hver deres billede, som de selv skal indsamle oplysninger om. Alle de billeder, Gentofte Fotogruppe har samlet sammen, bliver scannet ind på en CD-ROM, sammen med oplysninger om, hvornår billedet er taget og hvem det er, der befinder sig på fotografierne. På den måde kan børnene få indblik i de gamle Gentofte. Og hvorfor tror du det? Vi skal jo gå her en tur her i det gamle Gentofte, ikke? Og I bor jo alle sammen i Gentofte, ikke? Flere af de gamle bygninger på fotografierne står stadig i Gentofte. Det, der var særligt ved den her skotte strømpefabrik, det var, at han kunne strikke ret og vrang. Det ved drengene måske ikke så meget om, men det er noget med, at så bliver de glatte. Og så boede han hernede i det her hus og lavede en strømpefabrik. Kan I se den der lange lindeallé, der er derinde? Det er en allé, der blev plantet for et par hundrede år siden. Fordi herude ved søen var der en mand, der købte 6 tønder land og ville lave et sommerhus. Eller som det hed dengang, et landsted. Jeg er nu heller ikke født herude, men jeg har boet her i utrolig mange år. Det er du da også. Ja, jeg bor her i 40 år. Ja, hvor gammel er det hus, du bor i? Det hus, jeg bor i, det er også heroppe i åren. Det er fra 1902. Er der nogen af jer, der bor i et gammelt hus? Nej. Bor du i et gammelt hus? Hvor gammel er det? Det er fra 2. verdenskrig. Fra 2. verdenskrig? Nå. Og de der træer hver... Kunne du tænke dig at have levet dengang? Det ved jeg ikke rigtigt. Der var jo ikke sådan en computer og sådan noget ligesom nu. Men altså, det lyder da meget hyggeligt. Jeg kunne godt tænke mig at være der nogle uger, men ikke for lang tid. Det ville være meget sådan, man hyggede sig om aftenen. Der er jo ikke noget fjernsyn, sådan, som så spillede kort og sådan noget. Det synes jeg er meget hyggeligt. Og alle de her bondegårde, vi havde herude, de lå alle sammen oppe ved Gentoftegade. De var stuet sammen, og hele Gentoftegade, det var bare bondegårde.